gerne bevise definitionen på cosinus, sinus og tangent. Og der har vi de her sætninger, der hedder, at cosinusvinklen er lige med den husliggende over hypotenusen. Det vil sige, at man kigger ud af den her vinkel og finder den husliggende og hypotenusen. Sinusvinklen er lige med den modstående over hypotenusen, og tangensvinklen er lige med den modstående over det husliggende. Og så er det, at vi tager udgangspunkt i en enhedscirkel. En enhedscirkel, den har radiuset 1. Det vil sige, at fra centrum ud til hver side, så er der 1. Vi sætter en vinkel her, vi kalder vinkel V. Og ud fra den, så kan vi lave en retvinklet trekant. Den har så radius 1, så det vil sige, at hypotenusen er 1 lang. Så ved man, at den her side her er cosinus til V lang, og den her side er sinus til V lang. Så kan jeg lave en trekant mere. Her laver jeg en tangent, det vil sige, at den lige præcis skærer cirklen i et punkt. Den her trekant er 1 lang, fordi den går fra centrum ud til cirklen, og den er tangent til V høj. Udover det, så har vi lavet en vilkårlig trekant, for at vise, at cosinus, sinus og tangent gælder i alle retvinklede trekanter, og den er så bare husliggende lang, modstående høj, og hypotenusen er bare hypotenusen. De tre trekanter har jeg så stillet op her, så vi se, at de er ensvinklede, i det de alle sammen er retvinklede. Når de er ensvinklede, så kan vi finde en skalafaktor. Jeg vil gerne starte med at finde skalafaktoren mellem den lille trekant og en vilkårlig trekant. Det gør jeg ved, at jeg kender en side, der hedder 1, hypotenusen, så hedder hypotenusen herover. Min skalafaktor k, den kan jeg finde ved, at jeg dividerer de to sider med hinanden. Hyp delt med 1, det var hyp. Så jeg ved, at den her trekant er hyp større end den her trekant. Nu vil jeg gerne finde sidelængden hos. Den kan jeg finde ud fra cosinus til V, da de ligger på samme side. Den kan jeg så finde ved, at jeg ganger cosinus til V med hyp, min skalafaktor. Så er hos i det med cosinus til V gange hyp. Der kan jeg isolere cosinus til V. Der er cosinus til V delt med hos delt med hyp. Og det er den første sætning. Den næste side, jeg gerne vil finde, det er den modstående. Der kan jeg se, at det er den samme som sinus til V. Så kan jeg gøre det samme. Den modstående, det er lige med sinus til V gange hypotenusen. Jeg dividerer med hypotenusen på begge sider, og får at sinus til V, det er den modstående, delt med hypotenusen. Og det var den sætning derovre. Så dermed er den også bevist. Den sidste besætning, jeg skal vise, det er tangent. Det er den større trekant, fordi der er to forskellige trekanter. Det her er den mellemstore, og den store vilkårlige skal nu finde en ny skalafaktor. Jeg kender her siden 1. Den ligger samme sted som siden af hos. Jeg finder skalafaktoren ved at dividere dem med hinanden, og får at skalafaktoren er hos. Det vil sige, at den store trekant er hos større end den her trekant. Så kan jeg finde siden mod igen, da jeg gerne vil finde den her med tangent. Siger jeg mod, at vi må tangent delt med hos, og gange med hos, skalafaktor, så kan jeg dividere med hos på begge sider, og får at tangent er lige med den modstående over den hosliggende katete. Og derved er den tredje sætning bevist.